velkommen til 3 af Kikkerlæk. Ja, jeg er med igen. Ja. Som sædvanligt, og hvis Johan han kigger på min base, så jeg... Ikke for at sige det, men lidt bedre end mig. Han har grindet meget. Jeg er ikke grindet. Det er Johan. Where are you? Holy! En hackt? Tak. Fik du? Jeg tror, den er til 6. No! Yes! Ja, bare det. Og se lige her, Johan. Jeg skal kigge på mit inventory. Jeg kan lide stjerner. Okay, tag den her ud, tag den her ud, tag den her ud. Og hvad var mere? Var der ikke en Nej, jeg level? gav dig ikke flere. Jo, du gav mig en level sidst. Nå. Okay. Nu skal jeg lige op på den her sal. Okay, nu skal jeg bare lige tage. Ja, min base, den er til venstre for Johan, hvis I vil se. Ja. Holy, den er stor! Jeg har også opgraderet den, giver 6 spil. Ja, hvad skal er den overhovedet stor upgrade? 103. Jeg skal få upgrade den én gang. Hvor kan den ikke upgrade? Nå, der. Den laggede bare lidt. Jeg havde også, når det sker, der meget irriterende. Men altså, Johan, kan du lige vise min base? Okay. Jeg Altså, siger bare, at I skal ikke sige oh my god på kommentarerne. Ja. Ja, den er meget god. Det der, det er ikke engang det bedste. Nej, de bedste er Oiter. Men Vi skal først se anden level. ja, 1 bil, 22 bil. Ja, det er helt crazy. Og så er der den her, Bonanita, Garlis, bil. Og nu kommer den gode 20 bil. 300 bil. Kan I se det? 300 bil, 6 bil, 400 bil. 70 bil. 20. Nej. 70 spil. 12 spil. Ja, jeg har lidt gode. Og der er også den her XNX. Jeg tænker faktisk lige nu, så ligner det, at jeg kommer til Celestial. Nej, jeg kommer til OG igen. Ja, jeg kommer til OG. Ikke spørg mig, hvor meget speed jeg har. Jeg har meget. Jeg har 100. Nej, jeg skal flyve. Og 32. Come on. Give me a bit der. Hvorfor går du ind i min base, når du skal flyve? Og du... Nå, min støj. Jeg flyver lige. Easy, wow. Jeg flyver. Jeg fandt lagget. Men altså, vi har fået en kommentar i en video. Men vi håber, vi kan få flere kommentarer. Fordi vi elsker det. Det er så hyggeligt. Når det er, I siger, at det er, at vi skal vælge et spil. Så vi håber, at I vil kommentere. Det vil vi i hvert fald sætte meget pris på. Ja. Og husk Men altså, at like den- videoen, hvis I kan lide den. Ja. Men altså, jeg skal jo også lige... jeg tænker, vi slutter videoen af, når det er, at jeg er kommet til Celestial. Nej, ikke der. Nej, jeg er kommet til... Lad mig lige tjekke, når jeg er kommet til... Når jeg er kommet til... Divine. Ja, det var altså. Ja, Divine. Så det kommer til at være ret lang video. Faktisk ikke så. Oh, for real? Come here! Han har også 2 Q. Han har 2 Q. Altså, jeg kan lige tjekke, hvor meget jeg får. For 284 QA,6 QA /day offline. Jeg får 1,8 Q dag offline.
Bare på grund af, at du gav mig den her. Slet ikke fordi en har givet mig. Hvorfor opgraderer du ikke basen, Johan? Det koster ingenting. Upgrade basen. Det tror jeg. Det gik for mange penge. Det koster ingen. Gør det ingenting? Nej, ingenting. Det koster ikke engang en tid. Gør det ikke. Nej, det sidste, der koster det. Det er den sidste. Nu har jeg ikke nok. Jeg har ikke nok. Jeg afrunder snart de mange penge. Nej, Kid Power. Og hvis I abonnerer, så vil vi i hvert fald elske det. ja. Så ved vi, at vi skal lave flere sådan her videoer. I kan skrive i kommentarfeltet, hvis der er, I vil have, at vi laver andre videoer. Ja. Men det sætter vi pris på. Jeg synes, den der vælger meget lille i forhold til dig. Jeg er meget større. Nej, excellent. Jeg fik en OG. OG. 190 Neglero dinosaurer. Jeg er så tæt på Jeg tænker også, når vi bliver ældre, så skal vi lave en YouTube-kanal, der hedder MJ-Tuber. Come here! Vi skal lave en video om, når det er, at vi vil komme derover. Og så kan vi også vise os hovedet. Men vi håber, I kan lide det. Excellent, bro. Yes. Legend, det er ikke engang godt. En gang troede vi Legend var godt. Det er det. Come here! Og jeg træner lige til 6-7. Hvorfor får jeg aldrig perfekt? Går du for dårligt til at time? Time altså, du får heller ikke nogen. Jo, jeg får det hver gang. Hver gang. Må jeg godt lige se det, Johan? Ja, se. Prøv at se. Perfekt lige her. Og vi har faktisk også en... Vi har faktisk en lille hemmelighed, vi kommer til at spoile lidt senere i videoen. Altså, det er ikke en hemmelighed, men vi kommer til at lave noget, som vi plejer at gøre senere. Umbin ikke at lide. Come here! Det kan jeg ikke bruge. Whee! Og jeg tror lidt tidligt, Hvorfor kan den ikke bare lette over? Okay, lad os se. Hvorfor letter den ikke Jeg bare tror, over? jeg bruger lidt Robux. Ja. 14 Robux. Det er faktisk noget. Okay. 3, 2, 1. Please, giv mig. Okay, vi må ikke kigge. Du må ikke kigge. Jeg må ikke. Okay, jeg må kigge. Se, hvad vi fik. Okay. Shit. Det var godt. Bibi-kiwi. Okay, holy scam. Nu skal vi have et bedre en, ikke Johan? Holy scam. Køb en bedre en. Køb en. Nej, jeg gør det igen. Ved du? Jeg gør det igen. Strawberry elephant lige her. Strawberry elephant. Bibi-kiwi. Jeg fik dem. Fruity Fruiter, den er jo lort. Du har nu sat du lidt dig. Nej, den er jo endnu mere lort. Hæv en op! Nej. Det var ikke det, vi havde regnet med. Prøv igen. Jo. Alt for meget Robux, jeg har brugt. Alt for meget Robux. Om 5 minutter er der virus-event. Du sagde du altid fik. Nej, jeg gør det ikke hver gang. Okay, hvis jeg får perfect. Jeg kan komme til Celestium, tror jeg. Jeg kommer til Celestium. Du fik et godt. Come here! Nej, jeg kan ikke komme til Celestium endnu. Nej. Jeg så lige en Strawberry Elephant for helvede.
Midt? Jeg fik synes en midt. Midt. Det er sådan det dårligste. Midt. Nej, jeg fik let. Okay, jeg tager det dårligste, man kan ikke. Jeg tager det dårligste. Come here! Og så se om det kommer til mig. Bad! Det er en brutlyd. Fuck, jeg kommer allerede til Legend. Jeg kommer over Legend til Missing. Prøv Jørgen, prøv. Nej, det gør jeg ikke. Perfect! Perfect! Please come to Divine. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Fingertip. Lort til brain. Come here! Lort, absolut lort. Har vi sagt, det var par 3 i dag? Nej, det er det ikke. Fordi det står jo på thumbnail. Fuld perfekt. Kan jeg få perfekt hver gang? Wow! Ikke tænk over de andre forsøg. Okay, skal jeg bruge endnu? Ja, lad os prøve. Endnu mere ro. Det er den mest Come here! på en hel video. Hvis det bliver en mere ens. Ja, jeg gør det. Det er Bandini Bouncy. Den er faktisk okay. Okay, Fanducci. Vi har ikke fået den. Wow! Verdens scammingende scam. Altså. Nu koster den 29, Johan! Wow. Ja, nu gider den bare købe mere. Nu er den. Nu vil den have mere penge. Ja. Det er faktisk ikke særlig klogt om. Nej, Sig mig, baseball. Giv mig base. så er en god en. Hvor er mig god en? Der. Er den god? Ja. Er den god? Den her giver den til at starte med. Giver den til at starte med. Den starter med at give det her. Ja, den er god. Okay, prøv den. Prøv den. Nej. Plan blue. Plan blue. Så blå. Starter den med at give det? Ja, du starter med det. Wow! That's pretty good! Hvad giver den? Jeg bruger bare alle mine penge. 200. Jeg kan prøve. Det var godt for, at jeg gør den til 6. Jeg foreslår det. Hernede er der ikke så mange. Det er bare, når man går op, så er der mange gode her. Det er det bedste, det her. Jamen, dem her, den der kommer til at give mega meget sindssygt meget. Sådan der. Jeg håber, jeg får perfect. Den er jo fucking rolig. Perfect, man. Let's go. Det er ærgerligt, at vi ikke kan komme over på for at se mig. Det er vist ret sjovt. Please, Celestian. Kommer jeg til Celestian? Nej, jeg tager på at komme. Jeg var sindssygt tæt på. Okay, lad os se. Tic-tac, så Hvad sagde jeg til det? Jeg kommer altid til sidst. aldrig. Træne noget mere, Johan. Få nogle større benmuskler. Den der, den er okay. Den er okay. Come here! Den giver mig. Det er min! Det er min! Jeg er ved at hjælpe min kort. Har du brugt af den? Tukan. Ikke tænke over, at han har været ved at stjæle min mors telefon. Ja. Han tror, det var hans egen. Skal vi ikke tale om. Kan jeg ikke købe den næste? Hvad må du tro? Jeg
har den der ulti. Power. Men altså, den giver kun 100 kryds. Okay, nu træner jeg lidt. Ja. Kommer der lidt mange steder imens? Vi kan i det mindste på et tidspunkt, ikke? Så kan vi, vi har lavet vores egen base i Geometry Dash. Jeg tænker, vi kan lave den video på et tidspunkt. Og så lige, hvordan han slår. Han skal bare stå og grind seriøst, det skal han. Det er det eneste, han mangler. Han er lige hentet en vægtstang. Træner jeg sig virkelig. Hvordan vi kan lave en video? 2 kilo! Det skal jeg lige vise. Jeg viser ham lige. Så ja. Så tager man lige. Det skal du gøre. Det skal du gøre. Ikke gør det her derhjemme, men jeg kaster bare med vægtstang over. Så er jeg fuck dig. Det er ved at tage en video, altså. Hvis I vil høre et godt om lidt, så like videoen. Okay, er I klar? Er I klar? Perfekt! Jeg kommer. Er I klar? Come here! Hvis I har lyst, kan vi også lave noget i bial. Jeg er ret god. Jeg er blond. Som om. Jeg er på dig. Det er faktisk en af vores længste videoer i dag. Virus, den kommer om 1 minut. Let's go. Vi vil godt spille lidt mindre med virus. Mere, hvis jeg har lyst. Når vi Come here! så kan vi livestream. Nå, så vil vi jo livestream. Og så håber vi, I vil se vores videoer. Fordi vi sætter meget pris på det. Og så er du mere altid for perfect. Det er bare lige excellent. Du får jo aldrig. Du får kun sådan en gang om året. Ikke engang om året. Vi er så bare for dig lige nej. Perfekt! Hvad sagde du? Hvad sagde du? Come here! Man kan se, hvad man får, Johan. Ja, jeg kan se. Jeg har sådan en. Jeg kan se her. Men måltiden er dårlig. Nej, jeg er lige ved bølgen. Nej. Hvad? Bye. Bombardiro crocodilo. Er du på slashen? Nej, jeg er ikke på slet. Men jeg landede lige på bølgen. Men det fik ikke en Celestial heller. Du kan se det, Johan, hvad jeg er, hvis du går derind. Eller kan du ikke se mig? Nej. Jeg skal placere den her. Okay, Johan, prøv lige at gå derind. Prøv lige at gå over til stedet. Du kan se, når jeg kommer, ikke? Det er mig. Starter eventet? Hvem starter? Jeg starter. Excellent. Excellent. Perfect. Please give mig en virus. Får jeg den? Nej. Impossible. Come here! Burger. Rebirth. Du kan godt rebirth ham. Jeg gider ikke! Burguro. Det er meget godt selv. Jeg bliver bedre end dig. 20 sekunder, så bliver jeg bedre end dig. Ja. Jeg bliver på 200 sekunder.
håber stadig, I hænger med i hvert fald. Nå, det er 2%. Ja, kommer der rundt. Nej, ikke. Prøv lige at gå længere ned. Sådan tror jeg godt, det kommer til godt lige. Nu kan du ikke mere skælde en cola, jeg har drukket en hel. Det kan også være, at jeg laver en video, hvor man laver nogle steder. Jeg tror, vi skifter kanalnavnet til... Come here! Ja, MJ-tuber. Det er mere... Jeg vil gøre efter det. Ja. Jeg håber, at 200 kommer af. Fuld. Nu kommer jeg derned. Jeg fik fuld. 29. Jeg fik også fuld. Det er lige hvor hurtigt. Jeg kommer allerede til semester. Come here! Kommer. Lige akkurat. OG Black. Oh my god, du fik en god en. Black Gold Cow. Black Gold Cow. Kom op. Please. Come here! Jeg fik den! Wee! Se her, Johan! Se her! Ja, come on! Come down! Hvad er det, du gør? Kom nu! Silly! Black hole! That's mine! Forstår du selv? Nu skal jeg bare have excellent, wow. Jeg skal til Divine. Du kan selv se, Johan, lige der. Der kan du se, hvad jeg bliver. Når det er, jeg lander, så kan I se, hvad jeg bliver. Kig på Mama Usa 3. M-A-M-A-M-A-S. Jeg fik den der. Okay. Kunne du se det? Ja. Du skal se det. Se det. Kig på Mama Usa, ikke ham der Dagen Knife 3. Dagen, siger han. Dagen. Alright, Det var godt, der ikke er. Ja, du kan se. Kig på... Den er fin. Ja. Kommer lige nu. Jeg tror, jeg kommer... Det på mig, og det er, det giver 14 ro. Det var grund af, jeg købte den for mange gange. Nå. Jeg fik... Come here! Nej, hvad var den bedste, jeg fik? Så jeg fik sådan en... Den der, 3%. Hvorfor? Dragon Cannelloni er det ikke den bedste, er det? Ikke engang bedre. Hvor er
Dragon. Dragon Cannelloni er der ikke. Wimbo. Måske Dragon Cannelloni en admin. Det er en admin. Mm. Nå. Jeg fik også 6 stykker. Du ser altid Flopper Elephant. Come here! Se mine øjne. Oh my god, sexy boy. Store baller der. Store baller. Kom nu, må vi se den baller? Nej, lad være. Hold kæft. Nej, søver. Plasma. Jeg kan ikke købe 99. Jeg kunne synes købe den der 3 plus speed. Den er ikke engang god. Nej. Den er bra. Du er også jokes. Ej, jeg skal lige huske en joke, jeg har lyst til at sige. Faktisk også. Pewee Lucky Block. Wow. Ja, hvorfor døde jeg? Okay, jeg skal lige prøve at få. Perfect food burger. Come here! Lad mig lige prøve noget. Jeg kom til Celestial. Let me try it. Det var en skid. Perfect. Måske kommer jeg til Divine nu. Det er igen for helvede. Det bliver Celestial. Jeg kom til Divine. Balkan, jeg tror jeg siger. Come here! For den her Guest 666. Ja, det tager lidt lang tid. Ja. Den er vej. Right. Så jeg tror, Guest 666. for i dag.